Hej, det er Peter fra Guitar Hunter. Jeg har besøg af Magnus Milangdag og Lars Rante. Og vi skal tale om metal, og så skal vi tale om Metallica. Og en guitar, som har været ejet af selveste Kirk Hammett, som er lead guitarist i Metallica. Fedt. Velkommen til dig, Magnus. Tak. Og Lars. Tak. Jeg er jo Finn-Lise-fan, så jeg har ikke noget med det her at gøre. Nej. Jeg er bare med for ligesom, at holde de gamle rock'n'roll, så nu lader jeg to snakke med Metallica. Det er fedt, du skal slet ikke sige noget. Det var det. Tak, Lars. Tak, Lars. Selv tak. Jamen, så går jeg. Ja. Magnus, Metallica. Ja. Det er kæmpe fan af. Ja. Ja. Hvorfor? Jamen, altså... Det er der jo mange, der er. Jeg er jo ikke den eneste. Det må det er, man sige. Altså, det er ikke sådan, vi har hedder super mærkelige mennesker ind i dag for at snakke om, hvorfor du... Men det er jeg, fordi at... første gang jeg hørte det, det var i 94, tror jeg, hvor jeg hørte Enter Sandman. Morten fra min klasse havde den med på CD i musikteamen. Det synes jeg var altså overdrevet. Og dykkede ned i det, var hele bagkataloget. Og sådan, det overtog Nirvana, som jeg hørte meget, og så har det forfulgt mig lige siden. Jeg tror, det er jo thrash metal, men det er jo stadigvæk Rolling Stones stort. Så Metallica har jo formået at gøre det på en eller anden måde allemandslyttebart. 100. Men det er jo stadig grotesk musik jo. Altså, det er det jo. Der er jo ikke... Det smadrer heavy, ikke? Det er jo, jamen det er det. Det er virkelig smadret. Det er jo ikke dødsmetal, men det er nok tættere på det end blues. Ja. Du har altid været vild med Metallica. Ja, det har jeg virkelig. Du var så syret, da vi lærte hinanden at kende ting sådan... Hvad fanden altså sådan en komiker der og tv-type der, så var det bare... TV-tyk? TV-type. Type, ja. Men det var bare det der Metallica, det var så cool, altså. Ja, jeg synes virkelig, og det er utroligt, at jeg alligevel... Men der er du også med Thin Lizzy, men jeg har jo dyrket det i mange år. Ja. Og har undret mig over at vide, hvornår den sådan periode stopper. Gør den ikke. Nej, det gør den. Det er et livslangt kærlighedsforhold. Jamen, det er seriøst. Ja. Det er sådan, jeg har det med Thin Lizzy også. Altså, jeg kommer aldrig til ikke at elske dem betingelsesløst. Nej. Det er sådan... Jamen, jeg tror, at... Altså generelt bare Metallica, det er sådan indprintet i folks bevidsthed. Altså. Ja, men der er jo også sådan, altså man kan sige, det der med at være teenage-dreng og sådan have gået med for store fortænder og hvad... Nu var jeg en af dem, der engang var buttet, ikke? Du synes, det er så sjovt, jeg er tyk. Jamen det er der, fordi du blev så tynd, så jeg kan bare slet ikke forestille mig, at du havde buttet. Nej. Så kan man virkelig godt se sig selv hænge på den der Hetfield-knage, ikke? Og være del af det selskab. Jamen, jeg tror, mange har relationer også tilbage fra starten af 90'erne. Det havde jeg i hvert fald. Ja. Og det var min storebror, som introducerede mig for Metallica. Ja. Og det var The Black Album. Og så tog man jo så først, og så begyndte man også at lytte Master Pop. Ja, så tog man bagkataloget, ikke? Og så blev det lige pludselig, fordi Black Album slog jo fuldstændig benene væk under folk. Ja. I hvert fald i 90'erne. Der var crunch og metal. Det er det. Og så, altså det er en af de grunde til, at jeg startede med at spille guitar, og jeg tror, jeg kan tale for mange mennesker, at Metallica og Kirk Hammett dengang var jo, wow, guitaristen. Det var next. Og man købte jo de der tablaturbøger med Metallica, sad og, men, altså det hele, og lånte på biblioteket. Det er rigtigt. Altså de var alle, og jeg vil sige, det er sgu ikke mange i dag, hvor man...
Altså, hvor man, det var jo alt, man skulle bare... Jeg stod sad med min Epiphone, og så havde jeg de der tablaturbøger, og så skulle jeg bare starte med at lære at spille Nothing Else Matters. Ja, det var det der, og plus de lavede jo alligevel... Altså, de formåede jo at være en af de fem sange, folk skulle prøve at spille inden i for eksempel Ove Jensen. Ja. Det var Deep Purple. Smoke on the Water. Så er det Gary Moore. Ja. Sweet Child of Mine. Ja. Og så var det jo det, Nothing Else Matters. Og der er kun en, der kan spille det der, faktisk, det riff. Det er Slash. Ja, ja, det er rigtigt. Det er det. Der er ikke andre, der kan spille det. Nej. Og selvom du tager måske de samme toner, jamen det lyder helvedeste. Ja. Og så Nothing Else Matters. Ah, ja. Satan da. Så altså, det var de jo, det var en del af det der kæmpe crowd. Ja, men jeg vil sige ganske kort, jeg har en Metallica-anekdote. Det var, sådan som jeg hørte af Black Album, det var fordi, at jeg arbejdede som pædagogmedhjælper på Rødbyvej, hvor der var nogle små snotteunger på 14 år, der havde lige spillet demobånd for mig. Det var så Martin Dizzy Miss Lizzy, som kom og spillede demobånd. Ja. Jeg spillede selv guitar, så sagde han, vil du høre vores demobånd? Så var det bare sådan noget, what? Jamen det er, vi er bare tre, der laver det. Men det var bare sådan, hvad sker der? Så spillede de Dizzy. Så spillede de Dizzy. Jeg har faktisk det der demobånd et eller andet sted derhjemme, fra før de havde udgivet, før de havde vundet DM i rock. Ja, okay. Og de var 14 år, så kom Martin og sagde, og så skal du høre det her, og så spillede han Black Album for mig der med Enter Sandman, og bare sådan noget. Ja. For jeg var Lizzy-fan, så jeg kunne godt høre det, og fuck, det rykker. Men det er jo også produceret sindssygt godt, det album. Ja, Black Album? Ja, og med rock. En fed skive, mand. Som, altså, når man siger, det er jo lag på lag af guitar, så der har det der... Altså, ja. Jeg har købt den der tone på LP tre gange nu, fordi nu er der lige kommet en remastered igen. Ja. Og det lyder altså også helt sindssygt. Det lyder sindssygt. Ja. Og jeg vil også sige, det er efter min optik, altså, hvad kan man sige, de to jo og flyttede Metallica til et helt andet sted. Ja, men der er jo stadig en bedrift i hele turen op til, synes jeg også. Ja. Og Master of Puppets er jo også i metalhistorien en af de største albums nogensinde. Mm. Og det så hvis du kigger ind i metallernes verden, så er det jo et større album end Black Album, ikke? Fordi Black Album, der solgte de ud. Det var der mange, der synes jo. Ja. Men det er jo selvfølgelig det største metalalbum nogensinde, Black Album. Men Master of Puppets er ligesom anskuet som noget af det bedste. Ja. Og det var også der, Dave Mustaine, han kastede håndklædet, da han hørte det. Jeg vil så også vente den om at sige, altså introen, Battery. Ja. Det holder jo 100. Ja, det gør det. Det gør det. Men jeg vil sige også i forhold til nu, når vi skal snakke om Kirk Hammett. Ja. Man har jo siddet og set alle de der year and a half i studiet. Og, ja, præcis. Og der vil jeg også sige, at på det tidspunkt, der lavede han jo virkelig nogle stor respekt til de soloer, han lavede til albumet. Helt sikkert. Der var en musiker. Og der var mange, der bare... Jeg synes, det er noget af det fedeste. Der var en musiker. Der viste han, hvad han kunne. Ja. Og der må man også bare sige, at folk skal høre. Altså, han har virkelig lavet nogle fantastiske soloer. Er du sindssyg? Og folk, der er jo ikke nogen... Altså, alle, der starter... Igen, kommer vi tilbage til det, at man starter at spille guitar. Det er jo derfor, man startede. Ja, ja. Fordi han var jo... Det var en for gennem soloen. Ja. Let's hear the fucking guitar player of the year solo. Jamen, bare for... Altså, jeg kender jo så mange, der starter med at spille guitar på grund af ham. Ja. Og det er jo fedt at have sådan en gudestatus, hvor man ser op til noget. Og jeg er også sikker på, at der er mange metalbands, der startede på grund af Metallica. Ja, det tror jeg også. Helt sikkert. Det ved jeg. Altså, fordi når man snakker med de mindre på Copenhell, så er det jo derfor. Er det derfor? Ja, det er det. Det er det. Jamen, det er det. Igen det der med, jeg tror, man tænker over det. Men... Og hvis man følger nogle af de der, altså for eksempel også Beast og sådan noget, så det er jo... Ja, de har også helt klart mange referencer til Metallica. Ja, det har de. Fede drenge i øvrigt. Ja. Men Peter, jeg vil gerne lige vide en ting, fordi du har den her guitarbutik i København, og lige pludselig en dag, så står der en eller anden banker på herude, og du råber, så vidt du kan fortælle mig, så råber du, no, we are closed. Nej, det råber du så på dansk. Der er lukket! Ja. Jeg har lavet om, til du råbte på en. Hvis du var en fra USA. Nej, men var så stor Kirk Hammett derude? Vi har normalt lukket mandag tirsdag, og det havde vi dengang. Det er vi så stadig om mandag, men fuck nu det. Og jeg sidder herinde, vi tager altid billeder og sådan noget til vores hjemme. Vi bruger mandag til at pakke varer og tage billeder til hjemmesiden og sådan noget. Og jeg havde lukket, og jeg havde jo faktisk lige været ud og slukke lyset i køkkenet og helt lortet. Og jeg var faktisk på vej ud der.
Og så er en, der bare banker, altså ikke bare... Det er bare sådan, hammer. Så siger, hvad fanden er det for en idiot? Altså, det er rigtigt. Så ved jeg nu, så går jeg så ud, og så kan han har faktisk maske på, og så en kasket. Som man jo har. Nå, fordi han vil ikke genkendes. Nej, corona. Corona. Han er ninja. Hvad fanden står ninja? Go away! Kom da, kom back da! Jamen, det var, jeg tror, du vil sige maske. Jeg tænkte sådan en scream-maske. Det var også scream. Står med en kniv derude. Hvad for en maske er han på? Corona? Yes. Ah. Ja, han er bare den der på, ikke? Han var kommet direkte fra lufthavnen. Okay. Og så... Nå, men jeg ser jo så, han... Det er praktisk spørgsmål. Ja, så er lukket. Er han der alene? Ja, så er jeg lukket. Og så... Så altså, han siger, han giver bare på mig, om jeg er en idiot. Ja. Det er jo så. For det gør han sådan her. Okay. Ah, kæft, det er sjovt. Ja, det var sådan... Det var sådan står han alene? Nej, han har sin kæreste med. Okay. Og så har han sin personlige assistent også. Ja, okay. Men jeg har så fundet ud af efterfølgende, han ville her til den her forretning, fordi han havde hørt om det. Ja. Så det er dejligt. Ja. Det er da super stolt af. Men det var sådan, jeg tænkte, hvad fanden er det, ikke? Åh, fedt. Nu kommer, altså, fordi jeg har jo kun set ham live, jeg har jo aldrig mødt ham sådan face-to-face-agtigt. Så det var jo som at se en eller anden, man har set op til, da man var teenager, ikke? Nu står han lige foran dig, er vi inde i din musikforretning. Det er sådan fedt. Det var fedt. Ja. Det var virkelig fucking fedt. Ja. Og du kunne lejede du på tanken, jeg afviser ham, bare fordi jeg har magten. Jeg tænkte bare, at... Sorry, we're closed. Ja. But yes. Wednesday. Ja. Ej, så han kom jo selvfølgelig ind, og hvad hedder nu, og det var ligesom om, altså, det var bare en fed connection på en eller anden måde. Altså, fordi jeg havde lukket, og jeg havde sådan ligesom... Altså når jeg kom ind, ikke sådan, jeg var sådan lidt nervøs, men alligevel det faldt ligesom hurtigt af, fordi når han begyndte at snakke og sådan noget, så var han bare, jamen han er jo også bare Kirk. Ja, man begyndte bare at snakke om guitar med det samme. Han havde sin kæreste med ind, og hans personlige assistent gik også med ind, men han gik så ind her, og så kiggede han lige, om der var andre. Ah. Og så gik han så... Assistenten? Ja, og så gik han så igen, og så er han fint nok, og så låste jeg døren, og så var de inde. Fordi jeg havde jo lukket, så kunne de også gå her, og sådan noget. Og så hej og velkommen til, og kig rundt, og jeg har normalt lukket i dag, og sådan noget. Det har jeg også i morgen, men du må bare sige til, hvis der er noget, du vil prøve, og sådan noget. Og så begyndte vi at sådan snakke, jeg kan faktisk næsten ikke engang huske, fordi der var så mange indtryk. Ja, klar. Og han ville jo så ind i min vintersafdeling, selvfølgelig. Ja. Ser du så, der er kun et appointment? Ja, appointment only. Det skilt viste ham lige. Ja, det viste ham lige op i fæsen. Kom, spørg den, om han kunne få et appointment selv nu. Så havde han lige set den bogen, og ej. Det er bare Monday closed, Tuesday closed, Wednesday don't have time. Nej, så han var jo herinde, fordi jeg vidste jo, han går op i original fede ting. Både Gibson og Fender selvfølgelig, som vi alle sammen, ikke? Og så begyndte vi at snakke om, hvem vi kendte i USA, og... Han kendte nogle af de samme, og vi snakkede, og så begyndte vi at snakke om Burst, fordi at, dem har jeg jo haft et par stykker af, ikke? Og viste jo ham også den, som jeg havde tidligere på året i februar måned. Ja. Og så begyndte jeg at snakke om den, og han så den jo også, jeg viste ham en masse, og det var helt sikkert, det var sådan en, den havde nappet, hvis det var, jeg havde, ja, okay. Hvis jeg havde haft den, ikke? Ja. Men han er jo selv Burst collector, ikke? Okay. Og har ekstremt mange fine ting, og så har han jo også, som du ved, ESP, som han spiller på. Ja. Som han er endorsement af. Og, ja. Men han er jo kæmpe, kæmpe altså, guitarsamler. Ja. Og det er jo også sjovt, at når nogen nogle gange siger, hvad så er det en kollektor, der har købt din guitar? Altså, man kan jo godt være rockstjerne og så stadig være kollektor. Ja, klart. Så det er jo sådan, hvad man... Jamen, vi snakker bare om gode guitar, og så var han interesseret på guitar, jeg havde. Og så var vi lidt ind og kigge på mit custom shop, for jeg vidste på daværende tidspunkt, de var i gang med at skulle kopiere hans greenie. Ja. Altså hans 59'er burst, ikke? Ja. Og den havde de haft over på fabrikken. Og så begyndte vi faktisk at snakke om det, at de havde lånt den i rigtig lang tid, fordi de skulle replikere den fuldstændig ned i mindste detalje. Okay, fedt. Og han sagde faktisk, at de første, de havde lavet af hans prototyper, ja. Der var de langt fra. Men nu var de kommet så tæt på, som man kunne. Okay. Altså til sidst, ikke? Hvorfor var de langt fra?
Jamen han synes bare, at den, det var langt fra den rigtige, som man ejede selv, i forhold til, at de havde ikke nailet den 100%. Altså, og hvad var det? Jamen altså, spilbarheden og lyden var der bare langt fra. Ja, altså, okay. Men lyden ville du nok aldrig kunne genskabe, men den sad der bare ikke helt i forhold til. Hvad shit, han, det er spændende. Ja, og det, men, så, men nu havde de nailet den, sagde han, så godt de kunne. Ja. Så den ville jo så komme, ja, det kom jo så her. Den er lige kommet her for en uge siden i USA. Men så snakker vi om den, og så snakker vi om hvor fedt at Gibson Custom Shop er. Vi er også autoriseret Custom Shop-forhandler, og jeg har, hvad vi laver her i Danmark, og hvad jeg går og laver, og hvem... Ja, simpelthen bare sådan, hvordan jeg arbejder med guitar. Jeg kommer lige med lidt info til dem, der ikke ved det. Greeny er en Les Paul, som blev ejet af Peter Green for Fleetwood Mac. Han gav den gratis, tror jeg, til Gary Moore, som lavede Still Got the Blues på den. Og det er en helt speciel Les Paul 59. Og fordi den er ikke den mest legendariske. Fordi pick-up'en med fasevendt, den lyder bare helt fantastisk. Og så har Kirk Hammett så købt dem af boet, tror jeg. Der var en kollektor der. Nej, der var en kollektor over i England, jeg mener, der ejede den. Er dødsboet, eller? Nej. Den der guitar der, hvad med den? Nej, den kan du få for 400. Ja. Nej, han købte den for, jeg ved, jeg kan ikke huske, I må ikke hænge mig op på det, men jeg mener, han har købt den omkring 14 eller 15 eller sådan noget. Okay. Og den hedder Greeny på grund af Peter Green. Ja. Som er også døde her for et par år. Og nu har jo Gibson så lavet en replika af den, for lige at... Der har, man kan jo se ude på flightcasen, der står der så Green, Moore og Hammett. Og Greeny og Moore, de er, faded, de er så faded i teksten, og Hammett, det står bare helt frisk. Okay. Det er super cool. Og Kirk, han har jo så også lavet sine initialer bagpå. Ja. Og så graveret det ind i KH. Og det har de så selvfølgelig også. Så han er, altså, og jamen, så snakker vi om den, og vi og det. Men de havde også travlt, så sagde han, kan jeg komme senere? Og så tænkte jeg, ja, du kan godt. Så tænkte jeg bare, selvfølgelig, så må jeg blive herinde. Ja. Du kommer bare. Jamen, hvad er dit nummer? Jamen, det er det her. Boom, boom. Okay. Jamen, jeg ringer lige til dig om 10 minutter. All right. Ikke også, tænkte jeg ved det samme. Ja. Der gik fandme kun 10 minutter, så ringede han. Jeg kommer altså i morgen i stedet for, jeg kan ikke nå det i dag. Jeg er skide træt, jeg har jetlag. Jamen, fedt nok. Kommer i morgen. Og så spurgte han, hvornår vi kommer i morgen. Jamen, vi kommer over middag. Okay. Og han stod her også over middag. Dengang. Okay, han holdt aftalen. Ja, fuldstændig. Og så var vi så i gang. Og så kom han jo ind i butikken. Og han havde en gitbag på ryggen. Altså først, jeg vil lige sige, nu springer jeg lidt i det. Eller ikke på den måde. Jeg havde jo så dagen forinden taget et billede af ham. Jeg må godt tage et billede af ham, at han er inde på sygeforretningen. Og det havde jeg så lagt op på Facebook selvfølgelig. Ja. Og folk gik jo helt amok. Ja, og så er der mange, der sådan for sjov sagde, jamen, hvad hedder det nu, prøvede du så Greeny? Ha, ha, ha. Det er bare for at sige et eller andet. Ja. Det gør man jo ikke. Altså, havde han sin Greeny med, eller et eller andet, ikke? Ja. Men så dagen efter, så kommer han jo igen. Hvis han gik bag på ryggen, og vi snakker igen om vintage guitar. Jeg prøver nogle af mine vintage akustiske Martin, og jeg forelsker sig i en af dem, og en anden Gibson. Og så, hvad hedder det nu, snakker vi om det, og den vil han jo gerne have. Og så, hvad hedder det nu... Var det med special price, er det helt? Nej. Betal dem, det er godt. Men special price for mig. Det kommer, hvad hedder det nu, så har han sin gigbag på gulvet, og så gør han sådan her. Du skal lige prøve den her. Og jeg havde overhovedet ikke nogen fantasi om, at det skulle være Greeny, der var i den gigbag, men det var det. Så jeg tog bare den derop. Okay, og så stod bare med den mest sekretariske børs. Var det ikke vildere end Kirk? Det var i hvert fald det sygeste. Ja. Fordi man har altid hørt om den skide guitar, og set billeder af den, og hvor vildt den skulle være, og jeg har jo selv haft et par stykker, og nu du kunne jeg stå med den mest legendariske burst i hånden. Så tænkte jeg, what the fuck? Ej. Og han var sådan, jamen, det skal du bare prøve. Super sympatisk person, altså. Men hele vejen han sympatisk omkring det. Han var så, fordi det skulle jeg bare prøve. Og så gik jeg jo ind og plukkede den til. Ej, hvad satte du den til? Bare sådan en tweakforstærker, jeg har herinde i siden af. Og den ser rigtig godt. Altså, ej, fedt. Virkelig. Og det tørt træ, der var sådan mixet sammen med de der fasevendt pick-upper, og så ved jeg ikke, så er det jo selvfølgelig også noget med, at du sidder der, okay, Gary Moore har spillet på den her. Peter Jamen, Green. Det er det, jeg mener. Altså, jeg sidder med et eller andet, og jeg måske, så tænker du, hvad fanden sker der? Ikke? Altså, så sidder den lige pludselig. Det er også du prøvede ikke at løbe ud af din egen butik med den. Han sagde bare, flygte fra din egen butik. Så det var jo... Det var en fantastisk oplevelse, og jeg spurgte jo hele tiden, må jeg tage et billede af den, og, altså, fordi jeg vil jo ikke, altså, jeg spurgte hele tiden, må jeg, ja, det må jeg gerne, han var helt cool, og jeg må tage et billede med ham, og han står sammen med den, og
Det fik jeg også lov til at lægge. Ej, det var super. Hvad skete der så, når du lagde op på Facebook? Jamen, så gik folk jo også op. Ja. Og de troede, what, har du prøvet Greenie? Ja, nej, fordi så lavede jeg jo så et opslag dagen efter, og der var nogen, der spurgte, om jeg fik lov til at prøve Greenie, og der var bare at sige, det gjorde jeg. Ja, fedt. Ej, det var sgu meget sjovt. Det var en fed oplevelse. Også at se den, altså sådan, ja, i live, og dens liv, hvor slidt den var. Ja, og sindssygt. Og hvor mange sange, der var de vildeste verdensnumre, der spillede på den guitar. Det var en fed oplevelse. Fedt. Der blev man sådan lidt, okay. Så ja. Nu shopper du guitar sammen med Kirk, eller er Kirk? Ja, altså, det der er jo fedt, det er jo, at de der rockstjerner der, de er jo også altid på jagt efter noget, man ikke har. Og det synes jeg er fedt, fordi det er også ligesom det, der gør, at... Ja, det er klart. At der er nogle guitarforretninger stadigvæk. Og, ja. Og jeg har jo, jeg vil jo gerne have rarities, ikke? Jeg vil gerne have, nu er jeg jo kendt for at have vintage og high-end guitar, ikke? Så jeg synes jo, det er jo altid fedt at finde nogle unikke ting. Det er jo det, der gør det sjovt at gå på arbejde. Ja. Og vi havde en god kemi fra start af, så det var super fedt. Jeg kunne lige så godt bare tænke, at ham der, han er jo bare en klaphat, ikke? Ja. Han Peter Dorville der. Men det var super fint, og vi havde også handlet med nogle af de samme i USA og sådan noget, så der var... Vi snakkede igen om den der burst, han spurgte meget ind til den der burst, jeg havde her i efteråret. Og, ja, så fedt. Og sådan ting, ikke? Så man kunne ligesom dele, fordi vi er på samme... Vi ved jo, hvad... Altså, ja, vi ved, klar, hvad det er. Altså, ja. Jeg skal jo ikke stå og forklare ham, hvad en burst, Les Paul. Nej, han var bare ekspert. Ja, han er jo stadig ikke dedikeret helt vildt. Ja. Men så kommer vi jo så til, da han så skulle have de der to guitar mig. Og så spørger jeg ham så, om han ikke har noget at bytte med. Fordi det kunne være lidt sjovere for os i guitarhunter at have noget, som jeg kunne få ind, og så kunne han få dem der. Ja. Altså, og så bare sådan, ja, men han havde jo, fordi at han havde jo en lille aftale med en i Frankrig, eller slutrøvet Italien. Fordi at 3 dage efter Copenhell, der skulle de jo til Firenze ja. og spille en koncert. Og så skulle de faktisk rejse til Firenze, så spille den koncert og rejse tilbage til Danmark. Ja. Det er fordi, når de er på Europa-turné, så har de base i København. Okay. Ja. For bare ikke at skulle rykke for meget. Men det var, og så... Jamen han siger, at han har, og det er også en jeg kender, han hedder, hvad hedder den, Francesco, han gør også i vintage guitar. Og hvad hedder den nu, og han siger, at han skal ned og se en guitar, han har, som han skal bytte med. Og så havde de sådan en aftale på forhånd, at Kirk har den her guitar, som han gerne vil bytte ind, og selvfølgelig en penge oveni og sådan noget, ikke? Og det falder i hak, så jeg var sådan, den vil jeg jo gerne have haft, ikke? Så men der går jo lang tid før det der falder i hak, fordi det er jo ikke, altså i Copenhagen er i juni måned. Ja. Og han, var det den 20. eller sådan et eller andet, de er i Frankrig at spille, jeg kan ikke huske det. Men det er jo først i august, at ligesom handlen, hvor de bytter og okay, handlen, det så langt er det henne. Så der har været en masse omkring det der med, om det blev til noget. Og jeg snakkede med Cesco om det, Francesco, at hvor jeg sagde til ham, på her, lige snart du får den, så vil jeg gerne købe den. Ja. Og hvad hedder det nu? Og det vil køre godt, jeg var interesseret i den. Men selvfølgelig, når man har en aftale, så har man en aftale, og så er det bare sådan, ikke? Og han får den. Og jeg køber den. Okay. Sådan, så han er jo, det er bare hurtigt og videre til mig. Okay. Og den er her nede i. Og den er her. Og hvad hedder det nu, og jeg, hvad hedder det nu, Francesco han får alle de her, de ting med, billeder fra Kirk Hammett's, brugen af det og alt det der, hele historikken. Hele historikken på den, ja. Men jeg vil også gerne... Han har haft den siden start 90'erne? Nej. Så lang tid har han ikke haft den. Nej, okay. Men jeg ved ikke præcis, men han har haft den i lang tid i sin personlige samling. Men han har jo brugt den. Han har brugt den. Ja, ja. Brugt den live, og han har brugt den live til at spille Nothing Else Matters. Ja. Fordi han, som han siger, I need a clean sound when I play Nothing Else Matters. Og det er jo det, han har brugt den til. Ja. Og det,
de videoer kan man også finde. Men han har jo, han får jo også en bluesfase efter Black Album. Ja, altså han er jo, altså men også i 80'erne. Ja, og han har sådan han også en stor stram. Han begynder lige pludselig at... Han har altid haft strammer. Har han det? Ja. Altså brugt? Ja, brugt det. Og original gamle vintage ja, og sådan noget. Men, men det er sjovt, at han har jo fået ESP'er ja, ja. I Strat Buddies. Yes, men han har så altid været Strat. Jeg tror, i One-videoen står han med noget, hvor man tror, det er en Strat, men så er det en ESP. Okay. Jeg er ikke sikker. Jamen, tjek, ja, tjek lige det. Der er nogen, der, derude, der ved det, og de siger, ah, Magnus, det der, ja. Det var faktisk en serie nummer 1. Men han bevæger sig efter Black Album hen ja. I sådan en ret meget Strat-fase. Det må vi lige tjekke op på. I tjekker lige op på det, men der er intet her. Der, der er ingen, der har gjort Zoom-manen. Men jeg kan i hvert fald sige, at som jeg har snakket med Kirk om, han har jo altid haft Strat'er i hans personlige samling, ikke? Ja. Det er jo altså Strat, det er ja, jo. Ja. Det er jo Strat. Det er jo bare Strat. Det skal, er jo Strat. Sådan er det. Det skal man der gøre. Findes jo også kun én Coca-Cola, ikke? Ja. Det gør der. Det er faktisk en god sammenligning. Men jo, så han har hele tiden har også stadigvæk Strat'er i sin samling. Men han har brugt den her live, den tur, de var her på i 17 og 18 og 19 og 20. Hvad hedder den? World. Hardwired. Ja, men den hedder, hvad hedder den? WoldWired Tour. Ja, yeah, WoldWired. Men mange kalder den, der er også nogen, der kalder den Self-Destruct Tour. Ja. Men der har han brugt den til Nothing Else Matters. Okay. Og man kan også se den på YouTube, hvor han spiller på den. Fedt. Men det er jo ikke, altså, skal I ikke se den? Jo, det er jo ikke. Bare lige sige, de har ikke set den her guitar. Er det ikke rigtigt? Nej, hvor er det fedt det her. Hvad står der? Fender Stratocaster 1959 Black. Okay. Owned and played by Kirk Hammett Metallica. Wow. Det får man med, når man køber det. Og så med det der Metallica logo. Ja, nu har du krøllet det. Ja, det er det. Shit. Hvad er der nede i den her? Men vi kan, jamen det skal vi jo, det kan vi jo starte med. Fordi det der så sker, det er... Det man gerne have, ikke? Jo. Jamen, tillykke med den, Magnus. Ja, tak. Den har du sgu ikke råd til, min dreng. Nej, det er ikke. Det der er ved det, det er, at da jeg så får den her, så får jeg jo også et, et screenshot af Kirk af det brev, han har skrevet. Ja. Og så spørger jeg ham jo faktisk, det er super fedt, tusind tak, men var det muligt, at det du lige har skrevet, kan du ikke sende det til mig, så jeg har det originale brev? Ja. Jo, selvfølgelig. Men, fedt nok. Så jeg sender ham... Det er også nemt at være Kirk, fordi der står ingen ved sådan her. Hørte du? Ja. Jeg sender ham en UPS-label, og han lægger det sgu i en konvolut, og det kommer ind i en fag. Ja, det er fedt. Det er fandme bare i orden. Frimærket. Ja, det betaler jeg. Ja, klassisk. Og det er så det her. Det skal jeg lige gøre lidt på, fordi det, der findes jo godt der. Ej, var det fedt. To whom it may concern, det er lavet her den 29. I, Kirk Hammett, certify that this 59 Black Stratocaster serial number was part of my personal collection, also used live on the Hardwired to the Self-Destruct World Tour. Nu tager jeg et billede. I would use to play, I use this to play Nothing Else Matters, among others. Kirk Cobain, den 29.9.2022. Åh, blæret mand. Det er fedt det her. Og så er der så en indkøbsseddel her. Nej, det er så... Nej, det ved jeg ikke. Det er bare et eller andet. Nå ja. Der er også alle de steder, han sidder og sjov på guitar. Ja. Nej, men jeg synes jo, det er jo sjovt. Han er bare... Man kan jo se, det er så personligt, det her. Ja. Han har bare taget et stykke det... i fire, som... Og så skriver han på det. Ja. Er det ikke fedt? Ja. Nå, fedt, mand. Og så har jeg jo... så nu kan I åbne guitar. Nu skal I åbne. Vi se her. Nu skal I se. Den er lidt driller lidt her. Den driller lidt. Og så der i midten. Er du klar, Magnus? Ja. Hvad er det fedt, mand. Men vi kan jo lige... Det er jo den, den pik, han har brugt. Det er jo den, det der, det er noget andet. Ja. Det er jo noget andet. Det er nemlig lige præcis. Ja. Så det vil jeg også lige... Skal vi tage den op? Ja. Og så lægger vi den her. Original kasse fra 59 også. Prøv lige at høre. En sort Strat fra 59. Yes. Slapboard. Yes. Det er jo... De altså, her picks her, det er jo fra, når de er ude og spille live, ja, så kaster de dem ud til duklum. Men ja, den her, den har jeg faktisk fået at køkke, ja. Og det er hans personlige lektor.
Åh, spiller han med sådan en jazzplektor? Ja, han spiller med de her Dunlop Jazz 3. Må jeg se den her? Det er meget fedt. Ja. Jo. Shit, man. Det er smart. Nej, hvor er den fed. Hvor er det blevet? Den er så og den lyder, jamen selvfølgelig gør den det, fordi han har jo... Han er god til at vælge guitar. Peter, jeg vil lige spørge om ting, fordi det sorte Stratocaster, det er jo en custom color, ikke? Det må man sige. Og der er jo Blackie, som er Claptons. Ja. Det er ligesom den eneste sorte, jeg har hørt om fra 50'erne. Er det ikke sygt sjældent med en sort... Fuldstændig psykopat. For det første... Nej, var det fedt. Den er for sindssygt, den der guitar. De originale stemmefruer, de ligger i kassen. Han har sat andre på. Men der er ikke lavet ekstra huller. Det er bare sådan en reissue, for de stemmer bedre, ikke? Når han har spillet live. Men de originale stemmespor ligger i kassen. Men sort Fender Custom Color. Det var ikke en custom color, fordi Sunburst var jo en standardfarve. Sort var en custom color som en option. Og Leo Fender, han havde sort farve. Nå. Han synes det var noget af det. Det var ikke en farve. Det er det jo heller ikke. Sort er jo ikke en farve. Nej, det var bare at lukke øjnene. Ja, men han, det er så 59'er, og det er jo faktisk første årgang for en 59'er med Rosewood Fingerboard. Ja, okay. Det kommer på en Strat i 59. Shit, så den er jo sygt sjældent. Ja, det er jo første årgang, hvor man lancerer Stratocasteren, eller det gør de i slut 58, men officielt 59, der ser du Stratocasteren med palisant og krigspræs. Fuck, man. Ej, det er virkelig fedt. Og så har den jo Desert Sand Undercoat, som den også skal have, i forhold til originalitet. Men du har fortalt dig en lille bitte ting. Ja, nu skal jeg... Ja. Hvad er det med? Fordi... Altså, normalt så vil jeg jo ikke... nu kommer det jo nørderiet lidt, fordi at... Hvis jeg kom ind med den der til dig, at det ikke havde været Kirk Hammett, ja. Hvad vil du så sige til mig? Jamen, så vil jeg ikke købe den. Okay. Hvorfor? Altså, ja, det er også... Det er jo lidt sjovt, fordi... Ja. Altså, for det første, den her, det er, nu har vi også verificeret den, ja. Det er original farve, ja. Det er en 59'er, og det er en Fender custom color farve, fordi du kan se inde i nævehosene, at det er den rigtige farve. Ja. Du kan også se, at den har Desert Sand Undercoat, og det kan du ikke kopiere. Så, og du kan også se, når du kigger op i lyset, og den måde, den er lavet inde på, at også impressningen af neckplate og halsen, det hele føles sammen. Men den har fået det, der hedder Clear Coat Overspray på et tidspunkt. Okay. Så hvis du havde bare været sådan, det er jo ikke noget, jeg normalt køber. Nej. Det skal være fuldstændig originalt. Men den her har jo provenans af helvedes til. Ja. Så det er noget andet. Og det skal også siges, og det er altså også rigtigt, at nu har jeg haft set 58'er strater. Ja. Maple neck, det vil sige, den har et bottom neck har. Ja. Og det, der er med det, de tidlige 50'er pastelkolder, altså de her custom-kolder, de har ikke det, der hedder clear coat. Det vil sige, at det smider clear, af. Clear coat'en er det bare det lak. Du giver jo guitaren farven, og så får den jo lak. Ja. For at beskytte, altså sådan. Og de allerførste custom-kolder, før 60, ja. De har ikke clear coat. De har ikke lak på. Nej, okay. De har ikke klar lak, for at sige dansk. Og det gør, at de smitter af. Og de fragile. Altså det er simpelthen lakken skal af. Ja. Og hvad hedder det nu? Og jeg har selv set original 58'er, hvor du simpelthen kan sidde med det, og så smitter det simpelthen af på sådan. Okay. Og det er derfor, man har beskyttet den sorte original finish med clear coat overspray. Ja. Og hvem har lavet den overspray? Det ved man ikke, men man kan se, at det ikke i går, det er lavet der. Det er mange år siden. Ja. Og man kan også se, fordi nu har vi haft den inden og verificere, og alle de der ting, at der er slet ikke nogen tvivl om, at det er 100% original black finish fra Fender Fulletonfabrikken. Og det kan man også se, fordi du har også, som sagt, du har de mærker, der er bag på neckplaten, der matcher kroppen, og du kan også se, den, som sagt, den har Desert Sand Undercoat, som der skal være fra den periode. Okay. Og så har du stadigvæk nælehosene. Hvis der var maling nede i nælehosene, så begynder det at blive, og de er fuldstændig snorlige. Og nælehosene, det er jo sådan nogle søm, der sidder på skimmerne, og så ligger de på bordet, da de malte dem. Ja. Ellers sådan, main solder joints'en er jo selvfølgelig intakte. Inden herinde, der er ikke skiftet noget her overhovedet. Som sagt, der kommer ny not og ny bånd på et tidspunkt. Det er jo det, det er en tidedel. Ja. Du kan heller køre en bil uden dæk på. Og de originale stemmeskruer, de er i kassen.
Og den er fuldstændig, som den skal være. Og der er ikke nogen noget som helst. Så det er en original 59'er, der på et tidspunkt har fået clear coat overspray på kroppen. Og været på turné. Med og spillet med Kirk. Og han har faktisk, jeg har jo snakket med ham, han har jo faktisk efterfølgende også været sådan lidt, fordi den lyder virkelig godt. Så, man kan gerne købe den. Har han fortrudt? Nej, tror jeg ikke. Ja, så fordi han tager måske bare en ny. Nej, det gør man ikke lige, men den er virkelig unik, den her guitar. Ja, okay. Og den lyder hissehammerende godt. Ja. Og pick-upperne er sund mod, altså det hele. Helt rigtigt. Men som sagt, clear coat. Jeg har aldrig set en sort strat fra... Clear coat overspray. Den første, jeg køber, så har det. Ja. Men ja, som igen, som jeg siger, det er Kirk strat det her. Ja, ja, ja. Og det var også ligesom hans greenie. Der var også nogen, der købte det. Jeg vil også gerne have David Gilmour strat. Den er samlet af tre strater, ikke? Det her, det er jo noget andet. Det er en provenans, du køber her. Ja. Er en af verdens mest kendte rockgitarrister. Ja. Altså, kæft, det er også fedt. Er det ikke? Ja, det er helt sygt. Ja. Eddermame flot med den der... Men den er også, altså, den er virkelig flot. Og den har en god vægt. Og, ja, den er nemlig og så har den jo, Magnus, jeg ved ikke, du kender det der slapboard. Ja. Det er sådan lidt tykke palisander. Ja. Det stopper de med i 62, så går de over til veneer. Nej, sjovt. Hold kæft, hvor er det tyk, mand. Så, du vil gerne være lidt alene med den? Ja. Gud, du har fået muskler, og du begyndt at træne? Ja. Nej, var den fedt. Var den fedt. Ja, den er fedt. Den er fed. Ja, det er det fandme eddermame. Og så min grønne slagplade. Min grønne slagplade. Ja, det er ret grineren. Den ser jo næsten ud som om, den er... Du kan også se, den er... Ja. Men det er jo... Altså, min grønne slagplade, det er til og med 64. Så går det over til hvid slagplade. Ja, okay. I 65. Eller faktisk slut 64 går det over til hvid slagplade. Og pick-upperne? Ja, det er også black bottom pick-upper. Og de er originale. Nej, hvor er det vildt. Og de er ikke rewoundet eller noget som helst. De er også fuldstændig originale. Hvor er det fedt. Og på centimeter er originale. Jamen det hele er, faktisk. Nej. Den er virkelig, virkelig fin. Ja, det er den. Og så også, som jeg sagde, en Black Strat fra 59. Ikke? Ja, men selvfølgelig har han det. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Det er også sjældent. Altså, jeg snakker også med James Hetfield om søndagen, ikke? Ja. Altså han skulle også lige vise mig nogle af hans burst i hans samling, ikke? Ja, har James Hetfield også burst? Ja, ja. Ja. Det er jo lige meget. Ja, ja, det er det. Det må også være mærkeligt bare at kunne købe whatever, ikke? Jo, men jeg synes jo, at det er... Hvis vi nu skal se det der med på det, at... Holdninger. At de er jo stadigvæk, altså... Når vi, altså, og det må jeg bare sige, altså når man står og snakker om guitar herinde, der koster $8,000 og $9,000, ja. De har jo respekt for det. Altså, det er ikke sådan, man siger, at det er ligegyldigt. Ja. Altså, måske, men altså, de synes da, okay, 8.000, det er også mange penge, det skal du også lige tænke over. Okay. Altså, det er ikke, altså, forstå mig ret, altså, det er ikke, fordi... Det er jo bare åndssvagt. Ja. Ikke? Ja. Men, så den er jeg jo super stolt af, at jeg har fået. Ja, det havde jeg da ikke regnet med. Den er solgt videre. Den har jeg så solgt videre. Ja. Og fed hals, det er virkelig en fed hals. Ja, den ikke? Jo. Den er virkelig fed. Men den er også blevet brugt, ikke? Det er den. Jo, men den har også, du ved, nogle af de halsene på Strat er jo forskellige. Nogle af årgange er chunky. Men 59'eren. Jeg har en lille hånd, så jeg vil gerne have en lille. Ja. Men det ved du, Lars, det er også derfor, man kan mærke faktisk de 59, fordi de der 59 jazzmaster, jeg har haft, de har også den der meget sådan. Jeg minder lidt om den 61-strat, jeg har haft. Altså, den var heller ikke så kraftig i halsen. Nej. Den er lidt mere C-shape. Ja, den er endnu mindre. Ja. Jeg synes, den er virkelig, virkelig fin. Men der er jo lavet fuld billeddokumentation, og jeg har lavet en appraisal på den også, hele historikken. Og det er jo også med her. Altså, nu kan du se her. Det var så det der brev der. Ja. Så har jeg lavet... der har jeg sådan her de billeder fra hans... Person fotograf. Der kan du også se det her. Du kan se slidmærket der. Ja, det er klart. Og her. Er det ham, der har lavet det? Slidmærket? Jeg ved ikke. Det ser gammelt ud. Det er også, altså, som jeg også siger, det er jo en gammel. Ja. Jeg skal bede igen. Er det ikke fedt? Åh, det er fandme fedt. Nå. Står han. Champen. Jeg kan lige sende dig YouTube-videoen, han spiller Nothing Else Matters.
Magnus. Jamen, det skal jeg også have. Det skal du også have. Men så det er det, og så er jeg så lavet. Hold kæft, hvor er det fedt. Og så har jeg så lavet det her, ikke? Omkring hele, hele appraisal på den. Hvad der har været på guitaren. Originalitet og det hele, ikke? Ja. Så det er... jo, den er... Ej, det er fandme en fed historie. Og det er også vil sige, mand. Det er, at guitaren i fremtiden, det er jo, den bliver jo ikke... den bliver jo ikke bare gemt væk. Nej. Og det vil jeg også sige i dag, at guitaren kan man faktisk se i fremtiden i København. I hjertet af København. Hvor kommer den til at være? Ja, sig det. Jo, selvfølgelig. Hvis man vil at se den. Jo, det er det. På McDonald's herovre. På Hard Rock? Ja. Det er Hard Rock, der købte. Nej, det er det ikke. Det er, hvad hedder det nu, Lux Bar. Whisky Bar. Den er blevet solgt derind til. På en whisky bar derinde, der hedder Lux Bar. Ja. Okay. Det skal være med at sælge noget whisky. Ja, du er sindssyg. Og der har jeg faktisk bestilt et... en flaske whisky. Også det. Ja. Nej, jeg har bestilt et specielt skab. Jeg ved ikke, om du har set i min akustiske afdeling der. Ja. Sådan et humidiskab. Ja. Hvor der kommer alarm og lås i. Ja. Og så er den faktisk blevet polstret bag på bagsiden. Ja. Af det samme polstring, som er herinde. Ah, fedt. Inde i adresseren. Ja. Og der bliver den så sat derinde. Ja. Med et kopi af det originale brev. Ja, fedt. Og kopier af de her billeder. Ja. Og så bliver den så derinde, så kan folk tage det ind og se den. Men det er perfekt. Lux Bar på... Vi skal da ind og have noget whisky. Skal vi ikke tage dig ind? Jo. De er god whisky. Men lad os gå for helvede. Jeg elsker sprut. Ja. Hvad hedder det? Ej, så det skal den ind og stå. Eller hænge og blive displayet derinde. På Lux Bar i København på Klosterstræde. Fedt, ikke? De der originale dele der.